4. maj 1771. Hvor er jeg dog glad for, at jeg kom væk. Men stakkels Leonora. En vidunderlig munterhed har fyldt min sjæl, aldeles som den søde forårsmorgen, som jeg nyder af ganske hjerte. Jeg har mødt hende, Lotte. Jeg lider med hende. Jeg tror, jeg elsker hende. Og hun elsker mig. Men hun er forlovet med en mand, der hedder Albert. Ja, sådan er det. Når naturen hælder mod høst, bliver det efterår inden i mig. Og omkring mig, mit løv bliver gult, og de omkringstående træers blade er faldet af. Jeg takker dig for din kærlighed, Vilhelm, at du har opfattet ordet sådan. Ja, du har ret. Det var bedst for mig, om jeg drog bort.